Der er kommet en splinter ny opdatering i Pet Simulator X i Roblox, som bringer tech-verden. Og med den kommer der også en ny slags opgradering, nemlig Dark Matter Pet. Se med i videoen, hvor vi bliver tilbudt et super awesome og ekstremt godt Dark Matter Pet. Tager vi imod det, eller vælger vi i sidste ende at lave vores eget? Se videoen og find ud af det, og samtidig med husk at abonnere på kanalen for flere videoer som denne. Hey, vil du også gøre mig skolen klar? Du nu får en tordenskold, skoletask, knælhus samt meget andet, der er længe i beskrivelsen. Her troede jeg, at jeg var smart. Men er det et nyt område? Det er det! Prøv lige at se! Det kræver 7,5 billioner fantasy coins at komme igennem. Det her, det er porten til de nye område. Der er jo kommet masser af nye ting i spillet, Pet Simulator, ikke også? I Roblox. Og der er kommet den her nye tech-verden, hvis man kalder det. Og det er åbenbart herinde. Jeg troede ellers kun, det var sådan, vi er piger og alt muligt, der kunne sådan komme igennem her. Fordi jeg prøvede at gå derhen sådan i forrige episode, ikke også, uden I sådan så det. Og der var bare en mur for. Men så må vi jo hellere komme hen til himlen for at anlægge nogle ting. Hvor er kisten? Seriøst? Okay, der var den. Fordi hvis nu smadrer den her kiste nogle... der er meget i. Hvis nu smadrer den her kiste nogle gange, ikke også? Så tror jeg, vi har rod. Og de har helt klart lavet tallene på kisterne større. Og lad os se. What, det er jo gigantisk stort, man. Hvis du nu tænker... lige nu, så er jeg impossible. Rank. Her er Pet Simulator. Og jeg tænker... jeg vil da meget gerne lige sådan rank op, som bare lige hurtigt, som bare lige for alle mine Robux. Det koster 6.500. Hvad er det dyrt, man? 16.500 Robux. For at level op i et spil i Roblox. Det er jo vanvittigt, jo. Han er så venlig at give 100.000, ved jeg, så får du altså lige noget igen. Det er hvad for en... okay, så hvis vi lige tjekker 1, 2, 3, 4... ja, 5, du må gerne få dem der. Det er lidt et problem. Men jeg må gerne få dem. Nu har vi givet dem væk. Og det værste er den sorte her, ikke også? Hellrock. Det er faktisk en, vi havde behov for. Fordi, hvis vi prøver at kigge her. Vi mangler pet. Lige nu så mangler vi pet. Vi er så lav på pet, at vi er nødt til at tage pet til 72.000. Du kan nu råde til tech entry area. Okay, så hvis den ikke popper... prøv lige at overveje, hvis jeg havde sådan glemt at skaffe, der havde ikke 1 million. Og i denne verden, så er det svært at skaffe 1 million, okay? Men prøv lige at overveje, hvis jeg havde glemt at skaffe 1 million fantasy coins. Og så er jeg bare sådan, jamen jeg går da lige tilbage for at skaffe 1 million, selvom jeg har 7,8 milliarder jo. Er I klar til at købe den himmelske store gigantiske port til tech-verdenen? Ja, jeg vil gerne købe. Du kan ikke bare allerede købe dig ind i adgang til det. Hvad laver du med? Slap af, det er en stor kiste. Jeg tror, det er 4.781,73 trilliarder. Ja, det må det være noget af den stil. Det var for meget, okay? Det er mega meget. Den er næsten ikke... what? Jeg kommer til at stå her 100 år, jo. Vent, jeg kom videre. Jeg kom videre. Prøv at se over til højre. Okay, slap lige af. Slap lige af. Jeg skaffede bare sådan en lille antal af de her coins her. Whoop. Så bliver... vi er her. Vildt. Prøv lige at se det nye område. Total tech-agtigt. Jeg er lidt forbindet, det var tech-agtigt. Okay, slap lige af. Men total tech-agtigt. Det er selvfølgelig en super smart måde at gøre det på, ikke også? Fordi så skal man altid købe ny... vent, jeg er rød. Jeg er rød til nogle... metallæg. Eller tech-æg. Eller... titanium? Hvad? Hvorfor er de låst? Aha. Drive Master lige trail mig igen. Han vil gerne give mig sådan nogle metal skulls. Det takker jeg ja til. Jeg har nogle pizza, der er bedre, så jeg siger ikke noget. Tusind tak for det, Drive Master. Eller Driver Master. Så det vi skal nu, det er, at vi skal have byttet nogle af de pits ud, det har jeg i forvejen. Lige nu har vi lige fået 3-1 pits. Så den der skal ud, den der skal... nej, domen skal ud. Det var vist en fik i forrige episode. Så de her tre. Vi kom videre. Og bum, køber el. Jebba da ba du. Så de her. Ej, det må jeg nok sige. Nogle meget mandige kat. Hvad er det her? Make Dark Matter. Det her, hvad koster? Ja. Din pet vil være klar om 5 dage. Ej, det er løgn. At... nej. Nej. Det... nej. Det vil... hvorfor?
Hallo, 5 dage, hvorfor? Jo, prøv lige at se, hvad pizza skal lægge gang med traders. Mega skoldfedt. Okay, pizza skold, vil du ikke have den her? Eller vil du gerne have... Ved du, får den her og den her, okay? Det der, det er 2 gode pæs. Værsgo. Så traineren bare sådan nogle søde pæs. Ej, det er nærmest synd at smide ud. Ej, hvor det er synd. Men jeg kan ikke lade være. What? Åh, nej. Tror I, man kan skip hele den der proces med at skulle vente de der 5 dage på at få et Dark Matter pet? Og hvis ja, hvor dyr tror I det er? Lad os lige prøve at åbne et pet. Jeg vil gerne have den der blå en der. Blå-hvide der. Giv mig den. Giv mig den. Giv mig den. Giv mig den. Jeg siger, giv mig den. Nå. Jeg håber ikke, det der... Det er Dark Matter pet. For det er din egen skyld. Fordi så har brugt rigtig mange Robux. Okay, er I klar? Er I klar? Whoop. Whoop. Nej. Jeg ved, jeg kom ind i kassen der. Og så sidder man bare så stalt der. 3, 2, 1, blækken. Woo! Masser af monetas. Og så bliver rød til en ny en. Og den her gang, så vil jeg bare lige påpege, at med mit YouTuber-hild, så får jeg ikke katten. Jeg får den blå der. Den der lige der. Er I klar på, er I klar på det? Jeg får den. Jeg kan mærke det. Jeg får den ikke. Jeg vidste. Hvorfor får jeg den ikke? Der er ikke noget, der hedder YouTuber-hild, by the way. Nyt pet. Ja. Stadig dårligere end mere equipet forvejen. Jeg ved ikke, hvor meget koster det for at få hvad... skal vi skaffe 1 million? Ej, hvor er det sødt. Prøv lige at se. Mokong giver mig en white tiger. Det bliver vi nærmest nødt til at equip. Ja, det kan også være, den er dårligere end det, vi har i forvejen i os. Du får lige at se. Prøv den. Ej, prøv lige at se den hvide tiger. Er den der valgt at kalde den for torden? Okay, den beholder vi. Den beholder vi for evig tid. Det kan jeg godt lade for. Puck Imantu selv, tror jeg, den hedder. Tusind tak for det, Marius. Jeg er lidt usikker på, hvad det er for en, hvis jeg skal være ærlig. Vent. Kom, lov. Vi får lov til at få dem. Ej, hvor vildt. Tak, fordi de er faktisk bedre end nogle af dem, vi har i forvejen. Lad os lige tage og kigge på det. Er de ikke? Jo, ja så. Skal vi lige gå ned og se, om heldet er med mig? Det kan jeg sige, det er det ikke. De triple booster er lige udløbet. Lad os lige se her. 1,3 millioner. Det har vi sådan set lige nu. Vi har 1,6 millioner. Skal vi se, om heldet er med os, når vi køber et gylden pet? Fordi det, vi sådan set går efter, det er en gylden cyberfox. Det er det der. Og grunden til det er, at jeg vil gerne have et rainbow pet i dag. Og forhåbentligvis et Dark Matter pet. Eller i hvert fald starte ud på det. Og det kræver først og fremmest at være Rainbow Pet i den her type her. Fordi jeg håber lidt, at den her Cyberfox, når den bliver Rainbow, at den så bliver bedre end denne her. Puck Dog. I gætter aldrig, hvem jeg har spottet ind i vores game. Ham her. Og det er ikke bare en tilfældig person, ikke også? Til jer, der sidder med på kanalen, så ved I, at han er en største stalker. Okay, det er måske ikke det, han er vel. Lad os bare kalde ham den største stalker nogensinde. Han er altid med ind i min game, ikke også, Skorpion? Jeg forstår ikke, hvordan du kommer ind i min game hver eneste gang. Jeg synes, det er super nice. Han har heldigvis ikke fundet mig endnu, ikke også? Det plejer lidt at være hans opgave. Det er at finde mig. Han har ikke fundet mig nu. Jeg ved ikke, om det er, fordi han ikke har gode pits nok til at komme herind. Jeg er bare glad for, at jeg kan have lidt alenetid med de her lyde, som jeg har hørt på i 1,5 time start. Jeg ved ikke, hvorfor der skal komme de her lyde her. Det er måske, fordi der ligger for mange genstande, og så de bare spawner og dræber sig selv. Spawner og dræber sig selv. Det er vanvittigt. Det er som om, det er et slagmark i 3. verdenskrig, altså. Nå. Samuel var lige så venlig at give mig 2 med din triple. Ja, okay. Endnu en gang dårlig held. Dit triple damage boost er lige sådan sluttet. Og hvis I ikke ved, hvad det gør, det gør så, man går mere skade på tingene derhenne. Og jeg havde en af dem, tror jeg. Ja, jeg havde en af dem. Jeg har brugt den. Kostede 100. Jeg kommer ikke til at købe nogen. Men jeg havde en af dem, og jeg brugte den. Og nu er den udløbet. Det gør også, at vi skaffer hurtigere penge. Lad os lige se her. Hvis vi nu køber... Vi har 4 i forvejen. Har vi 1, 2, 3, 4. Jo. Hvis nu køber 2. Ja. Ikke. Fox, tak. Yes, det er lige præcis det, vi har brug for. Så skal vi bare lige have fundet et sted, hvor man laver petskyldene. Og jeg tror lidt, det er starten. Hey, succes. Det kan jeg love dig for. Lad os lige se, hvor den er henne.
Den er hernede. 1, 2, 3, 4, 5. Vi er nok. Hvor er man laver rainbow? Make rainbow pit. Her. Det er lige her. Så det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne tage... 30% chance. Det er lige før jeg tør. Vi gør det ikke. Whoop. Oh boy, er I klar? Jeg er klar. Er du sikker? Jeg er 100% sikker. Får vi rainbow pit? Det burde vi gøre. Succes. 100%. Pro tip. Køb glitcher spawneren. Jeg lige købt det sådan. Det var ikke den, jeg skulle købe. Køb glitcher teleporteren. Jeg fik vist sagt spawneren. Jeg også køb teleporteren i stedet for. Vi skal over lave Dark Matter Pit. Jeg er super klar på det, og vi kommer til at gøre det, ikke også, Gudukadina? At vi køber, så det udklækker med det samme. Det er jeg glad for sygt meget til. Det er aldrig godt, når Shadow han trader ind. Så er det et eller andet sygt, han kommer med. Nej, det var nok sige Shadow. Jeg har lige skrevet, vi har nok. Så lad os se her. Make. Ja. Dark Matter. Jeg er klar. Konventerer jo sikkert. Ja. Så nu kan vi vælge at sige... Tja. Det er den her over til højre, hvis vi ikke også. Ja. For 800 Robux, så kan vi vælge at sige, jamen vi udklikker med det samme. Og det gør vi. Vi vælger at udklikke. Purchase successful. Hvor var Dark Matter? Så jeg ved ikke, om vi fik trukket vores Dark Matter pet ud herfra. Lad os lige prøve at tage et kig, fordi det så ikke ud, som om vi var i inventoryen, der prøvede at trade. Nej, det er den heller ikke. Lad os prøve at gøre herinde. Hvor var os? Hallo? Dark Matter? Claim? Er I klar? Vi har det. Anti-gravity. Har fået en achievement, der hed. Så lad os tage et kig. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Hallo? Der er 169 millioner. Yes. Okay, hvem skal se mit Dark Matter pit? Det tror jeg nok lige, der er nogen, der skal med. Hvis vi lige smutter ned en charning pit. Ja, Dark Matter. Er du sikker på, at du gerne vil en charn Dark Matter? Det er man nødt til at sige på den måde, okay? Vil du gerne en charn Dark Matter? Ja, det vil jeg gerne. Det vil jeg super gerne. Lad os se. Kom noget godt ud af det. Var det mig, der er enchantet? Nej, nu kommer jeg til. Jeg kommer til at klæde. En eller anden hjælp mig. Sådan der. Pet. Coins Eevee. Får 75% mere. Regular coins. Det vil sige dem der. Det har vi ikke rigtig brug for. Lad os prøve. Og re-enchant den. Jeg er lidt ved at miste håbet. Jeg har enchantet og enchantet. Og jeg har fået nogle OK ting. Men jeg har ikke været tilfreds. Og de 300.000 coins siden. Og jeg skulle bare tage imod det, jeg fik sådan noget okay godt. Nu har vi kun 90.000 coins, eller diamanter tilbage, sorry. Jeg mener selvfølgelig, diamanter var også coins. Nu har vi kun 80.000 diamanter tilbage. Det vil sige, 8 gange mere kan vi enchant. Og så er det no-go. Så har jeg brugt alle mine diamanter på enchanting. Ja, det er ikke så smart. Igen står vi over for valget at tage strength EV. Vi har 36.000 diamanter tilbage. Skal vi gøre det? Vi gør det ikke. Jeg siger nej. Jeg skal have tech coin bonus. Giv mig tech coin bonus. Ja, 30. Okay. Den er ikke forfærdelig god. Det er kun 30% tech coin bonus. Men jeg fik nøjagtigt, hvad jeg spurgte efter. Og man skal ikke være for grådig. Selvom jeg har været vanvittig grådig. Fordi den har været på 70%. Og så med det. Så lad os lige smutte hen. Og se, hvor meget den der tech-kiste, den er på. Hvis den overhovedet gader dukke op. Så den er væk. Jeg ved ikke, hvorfor den er væk. Okay, god nok det. Men hvis det er sådan. Jeg tænker lidt, at jeg vil stoppe dagens episode. Hvis det er sådan, at jeg vil se mere af det her pet simulator. Eventuelt, hvor vi får nedlagt den der kæmpe store kiste. Nej. Så smid videoen et like, og samtidig med husk at abonnere på kanalen på fremtiden. Og jeg vil se kæmpe stor pris på det. Jeg har brugt lang tid. Og I har brugt lang tid på at hjælpe mig med at skaffe en masse ting i dag. Tusind tak, fordi I er der ligesom har hjulpet. Og så ses bare i en anden episode. Bye!